Det forsøg, jeg gerne vil vise nu om syrebaser og salte, det hedder H+-ioner i bevægelse. Det man kan bruge det her forsøg til, det er at se, hvad der sker med ionerne i saltsyren, når man sætter strøm til det. Til det her forsøg, der skal man bruge nogle krokodillenæb, en strømforsyning, noget pH-papir, træpind, en glasplade, nogle ledninger, noget saltvand og noget saltsyre og noget indikatorpapir. Man skal gøre det at man tager indikatorpapiret under pH-papiret på glaspladen, som man kan se på billedet. Det man skal gøre med pH-papiret, før man lægger det på, det er, at man skal dyppe det i saltvand, og derefter lægge det på. For ellers så er der ikke nogen mening med forsøget, for så virker det ikke. Når man så har sat strøm til sit pH-papir ved at sætte krokodillenæbet på ind i strømforsyningen, som skal være i jævn strøm, fordi ellers så vil det bare bevæge sig frem og tilbage og ikke virke. Når man har gjort det, og så skal man dryppe en lille smule af saltsyren ind på midten af pH-papiret. Når man så venter et minuts tid derfra, så kan man så se, at det røde, det bevæger sig en lille smule over mod minuspolen. Jo længere tid man venter, jo mere bevæger sig over mod. På den måde kan man så se, at hydrogenionen i saltsyre, den er minusladet. Nej, den er plusladet, fordi den bevæger sig ind mod minuset. Og med kloridionen, den er minusladet, fordi den bevæger sig mod plusset. Og det var nok egentlig det.